Satans, mand. Det er ikke sådan noget useriøst spil, der. Fem ringe til der, mand. Nu giver mig sådan en lang pind der, mand. Meget bedre. Nej! Sejr. Ej. Der er faktisk nogen af os, der studerer i skolen, frem for at sidde og spille Tetris. Og det er i hvert fald ikke mig. Thank you.
skal spille slow. Så bare en banger, den her sang her. Det begynder at gå hurtigt nu, bare uden grund. Kæft, jeg er professionel, mand. Kæft, jeg er god til at spille her, mand. Hvad siger så, boys? Alt for optaget, man. Jeg 100 er. Det er ikke for sjov, når det er for live. Victory Royale alligevel. Jeg vil med at sætte den der forkerte steder, mand. No. Yes. Yes. Kæft, jeg er god til det her. Hvorfor stopper det aldrig, mand? Jeg er bare professionel. Nå, det er rigtigt. Jeg tror bare, jeg ender med at fucke op på et tidspunkt. Nej! Ja, nu fucker jeg op. Det skal da være med det der. Mærk, det ikke er en god idé at bruge det der. Så kunne det bare gå for hurtigt. Jeg skal slet ikke noget at tænke. Så chokede jeg den. Slow. Zoom. Så var lige for Mabel. Åh, det er lækker. Hvad sker der, når det er fuldskærm? Wow! Nå, de kan ikke bare ændre mappet på den måde der. Nu må du spille slow hver rekorden, så. 12. Zoom. Nej. Bare begynd at bevæge sig. Nå, de kan ikke bare ændre mappet på den måde der.